Hej alle sammen, og velkommen til 5. episode af Vejen til 1. Division. Sidste gang sluttede vi okay af, vi vandt 4 kampe, vi pakkede en isko, og det var alt i alt bare en virkelig, virkelig fed episode. Det endte ud med, at jeg skulle sælge en hel masse ting, som er alt det, der ligger her. Det er Zagreb, Lampard, en hel masse non-rares, som ikke sælger for så meget. Så er der en Oscar, en Callejon og en Banega, som sælger for lidt mere. Det har jeg fået coinsene for, så tænker jeg nok igen, hvorfor har du kun 2600 coins? Og igen, jeg har valgt at lave squad builders og købe lidt nye spillere til min hold. Så der røg coins, ligesom. Jeg tror, jeg havde 18.000 før eller sådan noget. Så jeg fjerner alle de her solgte kort fra det her. Og så kan jeg selv skynde mig over på min bygge trup udfordringer, så vi kan få dem kørt ud, så vi kan få nogle pakker, så jeg kan få nogle mine coins tilbage, så jeg kan købe nogle flere spillere til min hold. Fordi det blev ikke helt færdigt, selvom jeg lige købte noget af det nu her, så har jeg nogle flere, jeg mangler at købe, da jeg mangler nogle flere coins, som jeg får ud af de her pakker. Så inden går vi på det, og den her gang har jeg lavet dem, der hedder hybridnationer. Jeg har lavet alle fire, fordi så får jeg en masse pakke ud af det. Det koster ikke så mange coins, de er ikke så voldsomt svære at lave. Igen, jeg fandt alle holdene på nettet, når nogen der spurgte sidste gang, jeg smed et link. Det er en på Foothead, som generelt er den side, der sådan, har rigtig meget om FIFA, især om Ultimate Team. Og her får man en sølvpakke, den er ikke så meget værd, så ja, I får bare lige lov at se holdene, hvis jeg løfter det. I kan lige få lov at se, det her det er den der 7 nationers udfordring. Igen fundet på nettet. Jeg gider ikke rigtig selv bruge tiden på at sidde og lave dem, eller sådan sidde og finde på dem. Så jeg tager nogle af dem, som folk de foreslår, og så koster det måske et par hundrede coins mere, fordi alle bruger dem. Men alt i alt ikke så galt. Det blev et Bundesliga-hold med de her spillere. Sender vi også ind. Ja, I kan pause og kigge på skærmen, hvis I mangler dem. Hvis vi klarer dem. Men jeg tror, når den her video kommer ud, så er den sådan set... Så er de vist væk. Eller 4 dage? Det kan man få, når den her video kommer ud. De er muligvis væk, dem her, men jeg har haft omkring en måned til at lave dem eller sådan noget. Så jeg skulle tro, at man kunne have noget af det, hvis man ville lave dem. Ja, hybridnationer har klaret det hele. Det tror jeg, vi også en premium guld spillerpakke for, og 5.000 coins. Så allerede her har vi 6.000 coins igen, eller undskyld, 7.000 coins igen. Og 5 pakker, og kun en af dem er en sølvpakke. Lad os starte for det mindste en premium sølv spillerpakke. Det kan egentlig også være okay, men det er ikke noget, jeg forventer det store af. Det andet trods alt vil være, hvem offensiv midt, han er okay hurtig. Er nok det bedste, man kan sige om ham. Montoya, tror jeg, han hed. Det blev aldrig ikke solgt. Det var ikke så forfærdeligt meget værd. Men 1400 coins til gengæld. Og så har vi... premium guldspillerpakke og 3 premium jumbo guldpakke. Så har vi 2 af. 2 af hver. Det her det er vist 15k pakker. Det der må være 25. Så lad os starte med dem, der er 15. Der er både spillere og kontrakter. Alle mulige 3 sjældne. Vi kan få nogle fine spillere. Får jeg faktisk en sjældne spiller ud. Det er Mac Batra fra Bundesligaen. Jeg sad faktisk lige og havde kigget for at købe nogle nye... Eller en ny central forsvarsspiller fra Bundesligaen. Men nu tænker jeg sådan set, i stedet for at bruge coins på det, hvorfor så ikke bare bruge ham her? Fordi hans fysik er godt nok lav. Det er også derfor, jeg ikke... Okay, glem det. Han har også høj arbejdsindsats som angreb. Han bliver solgt. Så får vi en masse kontrakter. Det har jeg virkelig brug for, så det er faktisk okay. For et fitnesskort, for et skadekort, for central midt til central offensiv midt. Men alle de der spillere fik før i klubben, fordi så laver lige nogle flere squad building challenges, hvis den stadig findes lige bagefter. Men 5k pakke mere. Det er en stor flare. Er det centralt defensivt? Nå, det kan Valjo, han er 84. Men nok en af de 84 rated spillere, der går for allermindst i det spil her, så... Det er højt rated for en 15k pakke, men det er ikke godt. Han går faktisk alligevel, jeg kan få 1500 coins for ham. Så i det, I har sagt, de rent faktisk gerne vil se de her squad building challenges, og mig få pakker, og ligesom køre det. Der var en, der skrev, han synes, det var fedt, jeg kørte det til min normale klub, og det var ligesom også idéen i det hele. Fordi så kunne man køre det på en måde, hvor man faktisk ikke bare spillede kampe, fordi det var til YouTube, men man faktisk bare byggede en klub, så havde jeg lavet alle de små ting, som ellers skulle lave, og stadig spillede kampe. Ingen engang Chelsea-logoet går for noget. Så har vi 2 pakker tilbage, 2 25k pakker, vi har 10.000 coins, og ikke rigtig pakket noget, vi kunne bruge til noget. Det er 3 forholdsvis små flares. Er det også Oscar igen? Hvad? Altså, det er jo fint nok, gutter pakke sådan i forhold til, at han spiller i den rigtige liga og sådan... Men jeg tror, det er tredje gang, det er anden gang i den her serie, jeg pakker mig til sidste episode, men tredje gang i alt, jeg har også gjort det i mine draft-videoer. Udover, han er sydkoreaner. Giv mig et øjeblik. Alt det der røg i klubben. Sydkoreaner? Ja, ja. Eller hvad? Jo. Ej, okay, nu tjekker jeg hele prisen. Hvis jeg havde tænkt, der er vel ikke nogen squat-billeder ude, der passer med noget af det, jeg sådan lige sidder og overvejet, men... Men der er den med Son. Så husk at holde øje, hvis vi får sydkoreanere i den her uge, eller den her måned er det vel næsten. Defensiv midt. Bender. Manglede jeg en ny defensiv midt? Når jeg havde købt Luis Gustavo. Bender er også fin. Men Gustavo får lov at beholde sin plads. Casemiro. Manglede jeg en ny defensiv midt der? Hvad spiller jeg formationer? Hvorfor kan jeg aldrig huske noget af sådan noget?
Og det jeg så bare lige gør nu, i tilfælde af, at den rent faktisk stadig findes, gør den ikke det? Det gør det. Det forsvinder først om 11 dage, når jeg optager det her. Så er det, at man kan lave de her squad building, hvor du bare skal have guldspillere, og for de guldspillere, så får du en anden, eller nogle andre spillere. Spørgsmålet er, om jeg kan gøre det to gange. Det er overvejet lige. Jeg prøver lige at sætte den her en gang i hvert fald. Det er en okay pakke, man får for det to sjældne spillere. Men det var så den første. Jeg prøvede at gemme en hel masse spillere, så håbet var bare lidt, at jeg kunne gøre det flere gange. Men det er da egentlig ikke sikkert, fordi det er noget formationer, og man skal have mere i holderen og sådan noget. Og jeg ved godt, det her det er måske rigtig meget for nogle af jer, der ikke synes, det er særlig sjovt at se på. I skal videre. Velkommen til at hoppe videre. Nu kommer der pakker, skal så lige siges. Men ja, vi har solgt nogle flere ting. Og nu er vi oppe på at have 23.000 coins. Og inden jeg lavede squatbilder, havde jeg 18.000 coins. Indtil videre har jeg tjent 5.000. Jeg kommer ikke til at tjene mere, fordi de pakker, jeg har fået nu, de kan ikke bruges til at sælge for. Men til gengæld, så kunne jeg have gjort det, for endnu flere coins. Men jeg valgte, simpelthen ikke kunne pakke et eller andet nyt fedt. Jeg kan godt lide at åbne pakker. Lad os gøre det. To sjældne guldspiller pakker. Den er stor flere. Giv mig noget. Nej, det er ham igen. Det er så troll. De der gløder, der popper ud, som ser så fedt ud. Den er sådan rimelig stor. 84 rated. Lalana. Den er sådan rimelig stor, når den er 84. Og han ser jo, det ser lækkert ud. Jeg har to pakker mere af dem her tilbage. Der bliver den anden. Den er lidt mindre, men derfor kan det være fint nok. Er det Boni? Alt Premier League. Jeg begynder snart at kunne lave et untradeable Premier League hold. Så vi kan sige det sådan. Og den sidste, men ikke mindst. Hvem bliver det højre bak fra? Det er Montoya. Undskyld ikke Moya. Det er målmanden fra Atletico. Montoya og Kuchka. Og ja, det er sådan her holdet ser ud lige nu. Der er jo lidt tom på bænken, fordi min Bundesliga hold skal jeg lige have gjort færdigt. Det gør jeg lige med de coins her tilbage. Men det jeg fik, det var Casemiro, jeg fik i en pakke, hvor jeg tænkte, havde jeg en defensive midt, og jeg har en Sonti. Men jeg har spillet med Casemiro hele den her weekend, hvor jeg lige har spillet for Champions, og jeg synes virkelig, han var god. Så jeg har sådan set bare tænkt mig at smide Casemiro ind i stedet for en Sonsi. Og så er vi tilbage på det hold, som jeg har bygget som et Bundesliga-hold. Jeg ændrede på en del pladser, fordi kontrakterne udløb på en del af de gamle spillere, som valgte jeg bare at smide ud, fordi jeg ikke kostede mig så meget. Så brugte jeg 7 kontrakter, så hvorfor ikke prøve at få nogle nye ind, da jeg havde nogle flere coins. Fra bunden af, Bürki, jeg går ud fra, det er Bürki. Ny målmand fra Dortmund, han går til 800 coins, så fint ud. Jeg tænkte, hvorfor ikke bare prøve ham, han burde være okay. Og så er der manden, jeg har brugt flest coins på, det er Sokratis. Jeg gav næsten 8.000 coins for ham, og han ser bare ud til at være kæmpe based. Og udover det så her, vi fik Vendel sidste gang i en pak fra sidste episode, og han er bare vild, det var han også sidste år. 86 pace, fint forsvar, fint dribling og aflevering, og burde være rigtig god. Mange bruger ham, har jeg lagt mærke til. Kajsada mener jeg også, at jeg havde før købt en ny af ham. Og så Çalhanoğlu, som er vores offensiv midt. Jeg kunne godt tænke på ham. Han har god frispark, han kan sparke begge ben. Han er ikke helt hurtig nok til det, sådan, hvor det er helt sjovt. Men han er i hvert fald god nok til både at sparke og aflevere. Så jeg håber, det kan gøre op for det faktum, at han måske ikke ligefrem løber fra folk. Og så nok det, man kan lægge mest matcher. Det er, at jeg spiller en venstre kant som venstre angriber. Fordi at jeg kunne ikke finde en god venstre angriber, jeg gerne ville bruge. Så jeg tænkte, hvorfor ikke prøve at shoppe Moting. Manden har 4 stjerner svag fod og 4 stjerner finter. Og så er han ikke forfærdelig hurtigt, men han er til gengæld 1,91 høj. Så utrolig høj gut, men god dribling og fin skud, og heller ikke ligefrem langsom. Og så kan vi lige skynde os på et andet hold, så kan vi se, hvordan det ser ud. Igen, vi fik sidste episode Isco i en pakke. Han er første ejer, jeg har ikke brugt ham endnu. Det blev rigtig sjovt at spille med, jeg fik de Casemiro i en pakke. Så to nye centrale midtbanespillere, som er lige blevet pakket. Torres er stadig ude med en skade, og så er det sådan set bare holdet. Det ser rigtig, rigtig stærkt ud, så spørg mig. Og den første kamp, vi finder, er mod et Premier League hold 4-2-2-2. Boni og Gray op foran, det der Feo Bufal på kanterne. De spiller offensiv midt. Snatterlin, Mendy, Bertrand, Jack Jelka, Sarko, Sanja og Ron Robert Sieler i mål. Det er faktisk et fint hold. Jeg forstår ikke, hvorfor han spiller hans kanter som offensiv midt. Måske kan han godt lide formationen. Wow, dyttebold. Chandra Gray. Juan Jimenez. Eller hvad hedder han egentlig? Hvad hedder han? J-Krimine. Det er godt blevet på tværs. Skyder. Slap af en afslutning af Boni. Okay, indlægget lå sådan lidt mærkeligt. Den hoppede lidt forbi nogle folk, der ikke rigtig kom til. Det er måske heller ikke godt nok af mig. Men at han bare flugter den sådan helt op i krydset. Ball roll. Overflad. Ramte jeg lige. Var det Casemiro? Please ikke sige, det var Casemiro. Indenom. Ja, på tværs. Det er ikke så forfærdeligt godt sparket. What? Så ligger han så under helt op. 1-2, helt vejen ind. Gamero med finesse, den går ind, så er der 1-0.
Det er okay nemt at spille sig igennem, men jeg skulle også gerne have forholdsvis nemt ved det. Han fik bare et rigtig fint mål til at starte med. Det var fornuftigt spillet af ham. Oi. Nej, jeg trykker på tværs. Det lykkes næsten tilbage til Isco. Sætter sin mand gange to og finesser. Åh, på overlæggeren. Shit, fornuftigt. Jeg troede, at den var på vej længere over. Men okay sparket. På det virkelig med udfordrer ham noget mere. Han går på alt. Ind til Isco. På tværs og ned igen. Og finesse og 2-1. Ja, Isco. Sådan. Det er godt nok godt lavet. Lækkert. Hvis vi da ikke har et mønster i det. Indlæg til bagerste. Jamen, det er simpelthen så dårligt slået ud mod manden. Er det City, jeg har imod, det er det vel. Hold op, hvor er det dårligt slået ud på kanten af feltet. Han får hans hvad, tredje skud i kampen. Og 2-2. Helt mod Sander ind i banen. Rundt om. Indenom. Flægten. Åh, det er flot. God dribling af Mosanda. Desværre ikke noget mål. Mariano. Ligger fint. Godt. Han er så fri, er det Casemiro, det er det. Du kan ikke være mere fri. Isco går rundt om. Ja, på tværs. Sådan, Isco med to mål nu. Gode driblinger. Det der L2 R2 med ham, det er virkelig... Det går sammen stærkt. Trækker godt ind i banen. Får godt fat i den. Jamen, det er også noget at se på det. Nej. Det er nemlig, han scorer nu. Går den ind? Åh. Han har haft ingenting. Ikke noget som helst, siden han scorede sidst, og nu scorer han sikkert igen. Gør han ikke? Nej. Puha. Yep, Carlos Vela sætter sig ind. Direkte modstander. Gange to. Lægger den godt ind foran. Lægger den af. Og igen. Rammer Isco. Dragback. Til skud. Til hat-trick. Er det ikke Isco? Sådan. Får et hat-trick med Isco. Den sidste, det sidste mål er sådan lidt mærkeligt. Men det er fint. Sådan. 4-2 sejr. Må det ikke give mig en titel i den her division og endnu flere coins? Det tror jeg rent faktisk, det gør. Isco for 10,0. Fortsat hat-trick i hans debut. Jeg fik lige en kæmpe bunke coins. I kan nok se her. Jeg har flere skud, mere possession. Men han gør det faktisk meget pænt. Jeg troede, han var dårligere til at starte med. 5 sejre ud af 5 mulige. Og vi er oppe i 7. division. Det er 4.000 mønter ekstra. Som udgangspunkt køber jeg ikke lige noget lige nu. Det gør, at vi bare kører episoden færdig med det her hold. Og så får I lov at svare på nede i kommentarerne. Hvad for en spiller eller spillere rå skal jeg købe til starten af næste episode? Så vil jeg se, om jeg ikke kan forklare det. Det kunne sådan set være mega, mega lækkert. Jeg vil ikke love for, at det bliver lige næste episode. Men giv et forslag til en spiller, der koster omkring de her, hvad ved jeg, 10-20.000 coins. Som jeg vil have mulighed for at købe til min Bundesliga-hold eller mit La Liga-hold. Og så skal jeg se, om jeg ikke kan få styr på det. Og samtidig med det har jeg et andet spørgsmål. Igen ned i kommentarerne. Jeg så en, der skrev sidste gang, at han ville gerne se mig spille Foot Champions. På den her, ligesom vi bare tog vejen til første division som en klub. Hvor jeg bare sådan, okay, så spillede jeg Foot Champions i en enkelt video en uge. Altså det ville bare være en ekstra video ud over den normale divisionsspille video. Så kommer der en, hvor jeg prøver at kvalificere mig til Foot Champions. Og så kan det være, at ugen efter kommer en lille video, der opsummerer, at jeg måske har spillet 10 kampe. Og ser, om jeg har fået nogle præmier. Fordi jeg kommer ikke til at spille 40 kampe på den her konto i Foot Champions. Det har jeg simpelthen ikke tid eller mulighed for, så det bliver, hvis jeg kommer til at spille Foot Champions, så prøver jeg at kvalificere mig. Og så kan det være, at jeg spiller afsted mellem 10 og 20 kampe en weekend, så vi får lov at se en eller anden opsummering af, hvordan det er gået. Og så er det ligesom en eller anden investering i klubben i forhold til at se, om jeg kunne få noget af det, hvis jeg overhovedet kan kvalificere mig. Gå ned og skriv det, og så tager vi altså bare den næste kamp, som selvfølgelig bare er første kamp i 7. division. Lad os komme i gang. Jeg snakker alt for meget i den her video. Så den anden kamp i dag, vi møder det her Premier League-hold, det går nok stærkt. Walcott, Welbeck, Shigouli, Kokelang, Ramsey, Xhaka, Monreal, Kabul, og så er det, hvad hedder han? Mustafi, Sanja og Mandanda i mål. Det er Arsenal, altså lige med fire andre spillere, undskyld, fra andre hold. Han skyder med Shigouli fra sådan 25-30 meter. Det er, hvis den går ind, bliver jeg skuffet, lad os sige det sådan. Prøv at spille med Kevin Campbell og se, om I kan slå mig. Okay, det er vanvittigt at lave Campbell. Nej, score Campbell. Campbell. Hvorfor falder de over hinanden nu? Det var bare irriterende. Dæk den. Nej, du. Og der har vi sådan en af de ting, jeg håber, de fikser, når der kommer den der nye opdatering til FIFA. Så måske er allerede kommet, da den her video kommer ud. Den er i hvert fald ikke kommet endnu, så meget kan jeg sige. Fordi hold da op, hvor der er en generelt sådan evne til bare sådan noget. Prøv at se det der. Der er ikke nogen, der spiller sådan i virkeligheden. Ham er gutten, han har lavet L2 i bunden, snart han kommer op og skal lægge en aflevering til siden. Der er ikke offside. Hvad? Hvad lavede mit midterforsvar så lige? Oj, et spark! Jeg tog for lov sammen den der op og sparke den ind. Tag den! Oh my
Skarburg i... Det er sådan en fuld champion, så. Der vil han passe rigtig, rigtig godt ind. Hå, sat. Karl har nu... Ej, du skal score. Hoflad. Prøv at dække den af i eget felt. Muting samler op. Det er en elendig afslutning. Hvor er du venstrebenet? Altså, du har 4 stand of weak foot. Det er en ting, der er 100% sikkert. Men Dallas kommer op og løber Walcott ned. Indlægget. Please. En redning. Få sådan en ævd, han mandanter, som er 85, men et lob til hovedstød, der sidder, sidder for tæt på ham. Den rammer begge hans arme og går ikke i mål. Uheldigt. Toprak. Ja tak, hjørnespark. 54 minutter gået. 1-0. Hjørnespark er nederen i det spil her. Spiller han på midten, det ligner ikke ham. Så kan han ikke slå indlæg. Nej, det kan han så ikke. Prøv at lob den. Okay, det, hvorfor lykkes det her ikke? Hvorfor lykkes det at lob den med ryggen til? Og så vælger Sokratis åbenbart bare fuldstændig nedlæg folk. Jeg tror ikke engang cirkel der. Jeg trykker bare for at dække af, og der, han går ind der. Jeg tror aldrig, han takler. Han falder over hans ben. Det var ikke engang sådan noget med, at han skubbede frem for at prøve at vælte ham eller tage bolden. Han løb bare sådan forbi. Nå, det er ikke noget, jeg gør ved. Det er sådan for meget at tro på, at jeg kunne vinde på det der mål der. Jeg lægger den. Den gik under hans arm. Så når jeg trykker nedad, så skal du gå ned i hjørnet. Han bruger 8 gange så langt til hjørnespark, som burde være sådan muligt, og han scorer sig ellers på den nu. Hvis den... Hej, okay. Det kan jeg da godt se. Hvis den ligger mellem mine... Yep, 2-1. Det er... jo, det er sikkert fortjent nok. Jeg har ikke så meget at sige. Han spiller med så meget pace, at det er... jeg er bare glad for at blive færdig med kampen, fordi folk er pokker. Færdig taber 2-1. Den første kamp, jeg har tabt i meget lang tid. Tabte en i 10. divisionen, tabte ikke nogen i hverken 9. eller 8. Starter 7. divisionen, når jeg møder en gut, der har pace på alle pladser. Og et forfærdeligt irriterende hold. To blok for kampen spiller. Typisk mig. Jeg taber, men der får stadig kampen spiller. Så sådan det jo. Taber en kamp, så har vi 2 kampe tilbage i episoden. Og det kunne være rart nok at vinde en. Så tredje kamp i dag. Anden kamp i 7. divisionen møder et fuld Premier League hold med Valencia og Benteke op foran. Vores gode ven Oscar på offensiv midt, Mane og, hvad hedder han, venstrekanten fra Spurs, hvad glemmer jeg hedder nu. Ospina i mål, godt midterforsvar, Kabasele, Matip og Lovren. Au. Kan vi ramme Casemiro? Den ligger fint og rammer Vela i stedet for, som hælder det forbi desværre. Føj, han er altså ikke særlig høj, men det er derfor meget godt hældet egentlig. Scoop turn i sko. Helt til helt. Ja, endnu ved Vela. Ball roll, hård flad, Isco skyder, scorer ikke. Nej, I bliver rettet af, reddet, og så nærmest rettet af målmanden på samme tid. Ud til Fernando. Torres, ball roll, dæk den godt af. Har vi folk med? Det har vi. Vieto. Altså, Vieto kaster lange skud. Sidste gang kaldte jeg den. Sidste episode havde jeg et skud, hvor jeg kaldte ud. At han godt kunne finde at sparke udefra, at han gik ind. Kommer sådan set rigtig godt op med det der med at få Isco. Men de lækre, den mand er alt for dygtig. Jeg troede faktisk ikke, han var så god. Jeg har ikke prøvet ham på en offensiv midt tidligere i år. Ej, jeg har kun prøvet ham sådan 2 kampe eller sådan noget før det her. Det er blandt andet sin mand venstreben og sparker hen over Ospina, som også bare ligger sig ned. Ligger den ind. Casemiro er virkelig meget med frem. Det kan godt være til at bede ham at blive tilbage. Han er konstant heroppe og løber rundt. Og så han, der løber i dybden. Casemiro? Dog ikke. Ospina tager den. Jeg tror, jeg skal bede Casemiro om at blive lidt tilbage, fordi han tager ligesom pladsen fra Isco en gang imellem. Ikke at det nødvendigvis altid er sådan helt skidt, men det er lidt meget. For han skal nok ind med at score et mål. Det tror jeg. Især med de store gutter i feltet, som f.eks. Benteke, som heldigvis er derovre. Jeg ved også godt, om han sigter efter i hvert fald. Det er da helt sikkert. Afsted Torres. Holder den inden. Slår den lange bold. Lander lige for fødderne Vieto, som stille og roligt ligger den. På benene af Ospina. Der forventede jeg lidt mål for at være helt ærlig. Okay, indlæg. Den er fra Musonda, som bare ikke er høj nok til at vinde noget. Men han formår faktisk lige at få den ned. Flat ind. Ud til Musonda. En lille finte og et fremadrettet spark. Jeg tror virkelig, at Ospina er på 2-cifrede mængde redninger. Hold op, hvor har han taget meget. Benteke. Ja, det er godt vundet. Det gør den godt af. Skyder. Yes! Ned i hjørnet. Hvem er det? Er det Vieto? Okay. Det er ikke en, jeg kan kende. Det er Vieto. Den mand bliver bare ved. Det stopper jo aldrig.
Nej, det er faktisk også spillet. Egypten til Marchand. Okay, det er det svageste forsøg, jeg længe har set af en mand på næsten 91. Benteke. Oj, en redning af Sidigo til gengæld. Hold da op, mand. Jeg forstår ikke, at han begår så mange frisparker på midten af banen. Tag den. Og igen. Fremragende. Fint. Godt stoppet. Tag gerne gule kort. Okay, jeg fik rødt. Synes jeg tager meget gerne gule kort for bare at stoppe ham. Det gav rødt til en af mine. Og vi er færdige. Fint, jeg får noget rødt kort, men der var der kun én kamp. Så det gør jeg ikke det store. Det var ren nødbremse for at holde buret ren. Det er sgu for kampspiller for et mål. Ikke noget sidst, det får Musonda. Jeg er glad for at vinde 2-0. Skal vi ikke sige det sådan? Og vinde en kamp tilbage for dagens episode. Og så femte episode slut. Som både har indholdt Squad Building Challenges og fire kampe. Vi finder fjerde sidste kamp for i dag og møder endnu. Hvorfor spiller han den division? Det er virkelig, at der er et La Liga-hold. Oblak i mål. Forsvar med Laporte, Varane, Pepe, Marcelo, Carvajal. Isco Busquets midtbanen, Gaetan, Morata og Inaki Williams. Og får en 85 vurdering. 100 holder i 7. division. Werner. Indenom. Werner skyder. Nej, fint sparket. Oblak i mål. 87 vurdering også. Oblak. Kampel. Dragback. Ind i felt. Gå væk. Straffe. Jonas Sovic med lang skud. Jeg kan ramme. Nu sparker jeg også til mit bord. Det er super. Godt skridt forbi mål, og nu løber jeg bare frem i alle hans. Hvad var det der? Hvis han scorer på det der. Okay. Slap af en redning. Hold da op. Werner, afsted. Ind til Campbell. Udenom. Spil den. Kananoglu. Kort hjørne. Samle op. Choupo-Moting. 1-0. Det er så... Det er kontra... Okay, jeg var op for at prøve at score. Han løb ned og ramte undersiden overlæggeren. Det gik ind. Jeg går op, sparker på mål. Rører ind foran, og jeg får. Det er et ulækkert og heldigt mål, men... Skub. Choupo-Moting. What? Oblak står godt. Det eneste måde, der blev scoret på ham, det er, fordi han selv gav en repost, som jeg scorede på, hvor han så var væk. Han har nok haft en han har 7 redninger. Det står oppe i toppen. Den blev hættet ind. Jeg tror, det er Sokratis, er det ikke? Jo, det er. Fremragende. Så er det på ting. Inden Peppe finesse ned i hjørnet til 3-0. Og jeg sad og tvivlede på mig selv inden kampen. Og jeg havde kunne tælle mig at bruge Choupo-Moting som 6 kemi angriber, som man også kan kalde dem. Jeg tror, jeg får et rage quit. Det var nødvendigt, kan man sige, på pauskampen, når der bagved 3-0, så ikke skridet. Dybden. Godt spillet. Ja, det er så godt spillet egentlig. Er det Jonas Ovic, det tror jeg, det er. Hæften aflevering fra Werner, tror jeg det. Spiller ud på kanten af feltet, spiller ind, spiller på tværs, og så lægger den bare ned mellem dem. Perfekt ned i løbet. Og en finesse over et langt hjørne. Dybden til Choupo-Moting. Trækker ind, og sparker et langt hjørne. 5-0. Jeg valgte lige at holde i bolden, fordi han ville med at pause kampen, og så ikke bruge tiden på rent faktisk at gå ud. Han skifter heller ikke ud, han spiller bare min tid. Så spiller jeg rundt ned bagved, ikke rundt ned bagved, men så tog jeg det. Man var god tid til at spille den rundt, fik sådan en god dybdebold afsted alligevel 2 minutter senere. Men fanden, hvordan er du, altså, så, okay, what in finesse. Hvem er det dog, var det Isco? Nej, det er Gaetan. Nico Gaetan. Gik ned i en tackling, måske lidt dumt, men... Ikke fordi man får det for noget inden det her spillet alligevel. Gule kort. Ude the market. Marcelo. Spillet en søgelig kort. Hvad sker der? Jeg tror altså ikke kampen er blevet fløjtet af. Det er så underlig en kamp. Jeg kommer... Okay, vi kan tage den med det samme. Jeg kommer foran 3-0. Efter ikke så lang tid. Han pauser kampen, jeg tænker, han skrider, det gør han ikke. Vi går ind i kampen igen, så begynder det at lagge i en kamp, der ikke laggede på noget tidspunkt i den første halve time. Det er lidt mærkeligt i sig selv. Så han pauset 3 gange mere i kampen, uden at lave udskiftninger eller noget som helst. Der nogle gange var sådan nogle halve pauser og sådan. Og nu når vi efter 90 minutter, og jeg er lige taget et frispark, og jeg skal til at spille bolden fremad, og den går i stå her. Altså jeg kan ikke gøre meget andet, end jeg lader mit spil stå i sådan et godt stykke tid fra nu af, og så lukker vi episoden her. Den her kamp er enten vundet eller tabt, det får jeg lov at se i næste episode, fordi lige nu sker der ingenting. Jeg har på fornemmelsen, at jeg er nødt til at gå ud af spillet, og så får jeg en tabt kamp for det.
det er der ikke noget at gøre ved. Det er rigtig bittert, det skal være den kamp, hvor han bare har trukket alt tid, og så med et halvandet minut tilbage, så lukker spillet bare fuldstændig låst. Jeg synes, det er mærkeligt. Ja, vi lukker episoden her. Der er ikke så meget at sige til det. Jeg vinder den her kamp, men det gør vi blevet til at prøve at vinde efterfølgende. Det ender så ud med, at jeg tabte 2 og vundet 1, hvis det sådan her, det ender. Så ja, yeah. Tak fordi du så med. Husk endda at smide like på videoen, hvis I kunne lide den. Det var 5. episode. Jeg rykkede op i 7. division. Det var super, super fedt. Husk endda at smide like for det, hvis I godt kan lide, at det går nogenlunde. Jeg synes, det er mega, mega fedt. Starter med at tabe en kamp. Vinder sådan en kamp rimelig sikkert. Vinder den her rimelig sikkert. Tror ikke, vi får en sejr for det på grund af serverne, eller spillet, eller et eller andet er gået fuldstændig galt. Det er, hvad det er. Jeg kan kun sige tak fordi du så med. Husk endda at gå ned og abonnere på kanalen, for at se næste gang, jeg uploader en video. Det var alt for i dag. Vi ses i næste video.